God aften. Så blev det tid til at lave live igen. Og det er blevet onsdag den 17. Hurra! Jeg skal lige se, om vi er på computeren herovre. Ja. Yes, der var lyd på. Vi skynder os lige hurtigt at mute. Åh, jeg kan komme til. Jeg beklager, at der er lige et dobbelt snak her. Det er fordi, jeg har sat en masse ting om på min computer, for ellers har jeg ikke plads nok. Fordi jeg har forberedt en masse ting, jeg rigtig gerne vil nå at vise osv. Og nu kan jeg ikke se til. Hvad hedder det, chatten her? Jeg skal lige rykke lidt den vej her. Jeg ved ikke, om det er den rigtige vej. Åh ja, lad os se. Nu kan jeg se chatten. Hurra! Vi giver den lige et par minutter mere. God aften alle sammen. God aften, Jeanette. Og det er da bare helt okay. Jeanette skriver, hun er bare med på en kigger. Bare for hyggens skyld. Og det skal man da også være hjertelig velkommen til. Det er jo op til en selv, hvordan man vil kigge med. Om man vil sidde og hygge, imens man sidder og ser min film, eller man bare vil sidde og se den, det er op til jer. Jeg har fundet en masse gibberets der. Der ligner sådan nogle skruer. Stjerneskruer og sådan noget. Jeg tænkte, det kan lige være i temaet i dag. Nå, klokken er 8. Skal vi lige give den et minut? Kun et minut. Fordi så må vi videre i teksten. Hej Jytte, og Jytte skriver, at kigger lidt on off med. Det er bare helt okay, det gør du bare. Og vi skal selvfølgelig også have fundet en vinder i dag. Det kan være, at vi lige skulle starte med den. Jeg skal lige ind i gruppen her. Der. Vi skal jo se, hvem der har meldt sig til. Og det er jo den der, vis mig dit junk journal. Skal vi lige ind og finde den. Der er kommet så meget aktivitet på siden. Det er så dejligt. Sådan, så har jeg dem alle sammen her. Og det er fra nummer 1 til nummer... Whoopsi, drøjer jeg plank ned. Skal vi se her. Hvad nummer fik Heidi? Hun fik nummer 5. Heidi kom lige med på en tidlig linje, fordi hun havde været herover hele dagen. Så hun havde ikke kunne nå at sætte det op. Og det er jo bare sådan, det sker. Det må man altså gerne skrive, hvis er man ikke når det. Så bare lige skrive, er det okay, at jeg lige sætter den op en halv time efter, eller en time, eller i morgen, eller et eller andet. Jeg er ikke så striks med det her. Nå, i hvert fald. Vi skal have fundet en vinder. Men jeg skal lige vise jer et citat her. Jeg har levet efter i meget lang tid efter ham. Det er, tid er livets største gave. Hvor står der citat? Someone. Og det er fordi, jeg ikke ved, hvem det er, der lavede den, men det er i en engelsk udgave normalt. Jeg har så bare oversat den til dansk. Den kigger jeg simpelthen på hver eneste dag, sammen med de der uger der. Så ja, det var lige en lille sidebemærkning.
Jeg skal lige min iPad over her, fordi så trækker vi jo lod. Og jeg skal lige se, om vi er inden for skærmen her. Uden at ødelægge det hele. Kan vi se? Sådan der. Vi siger 1. Og så var I 5, der deltog. Og lad os så finde en vinder. Jeg sætter den lige lidt skævt her. Jeg tror, det passer bedre. Vi skal helst have lidt lys væk. Jeg ved bare ikke, om man kan se mere. Det kan jeg godt der, tror jeg. Der er magnet i den her. Hold da lige op med det. Det har jeg ikke set før. Nå, pyt. Vi tager den der. Vi får nogle trommer. Og vi finder en vinder. Det blev nummer 1. Den første, der sat en op. Lad mig se. Vi skal jo helt op i starten her. Og skal vi se. Helle Larsen, du havde nummer 1, og du har simpelthen vundet i konkurrencen. Stort tillykke. Du skal være sød lige at sende mig en privat besked, hvor det er, at du lige skriver dit navn og adresse, din e-mail og din mobilnummer, fordi så sender jeg med dig jo. Og præmien var... Ta-ta-da! Alt det her. Det var min lille junk journal. Det var også nogle små metaldimser her. Nogle små dululutter. Der var en gavepose. Der er et ark med blomster. Der er kork med 3 styk. Der er sådan noget træhaløj. 3 styk, så prisen står stadig på. Sådan her. Og så et ark med sommerfugle. Det var dagens præmie. Eller, det var præmien. Så vær så lige at sende mig en besked. Og I må meget gerne skrive tillykke alle sammen til... Nu skal lige se, hvad var det? Hun hedder... Helle Larsen. Stort tillykke, Helle Larsen. Nu har vi jo 2, der hedder Helle. Nu skal vi jo passe på, hvad vi siger. Til hvem og hvad og hvorfor. Jeg sætter lige det her væk. Sådan der. Så er vi ellers ved at være fuldstændig kampklar. Jeg skal lige se her. Og øjeblik. To sekunder. Sådan der. Så er vi med her. Og vi skal lige have lukket det andet vindue ned her. Og så har jeg på forhånd lavet dem her. Jeg viser, hvordan man laver dem. Det er bare fordi, jeg synes, at man skulle have sådan nogle her, der ligner rigtig pære til det, vi skal lave i dag. Det er jo steampunk, vi skal lave i dag. Så har jeg fundet lidt forskelligt her med også. Det tager vi lige væk her. Jeg har en bøtte til det.
Ui. Og så er det så, at jeg skal bruge de her papirer igen, som jeg har fået af Hentis Hobbyverden. Som jeg fortalte sidste gang, da det var, at jeg lavede den der boks der til min, hvad hedder de, tags. Så sagde jeg, at jeg ville prøve også at bruge det her til at lave lidt mixmedia på, til min ATC-kort. Min ATC-kort i dag er jo så steampunk, så vi kommer til at komme ind over det, der hedder mixmedia. Og det er jo det papir her, der hedder Florange Cardstock Paper. Det er linningstruktur, og de fås i rigtig, rigtig mange farver. Der er både røde, der er grønne, der er jord, som jeg har her, der er brune, og så videre, så videre, så videre. Gå ind og kig på det. Og de findes også i 15x15 størrelse. Det er den 12x12. Så jeg var jo vildt lykkelig, da jeg fik sådan en kæmpe pakke her. Så jeg var jo glad jo. Og tusind, tusind tak til Hintis Hobbyverden, René og Annette. Og så vil jeg også godt lige fortælle lidt om det her. Der at når man køber sådan en pakke her, så koster den 67,5. Men nogle gange så kører de jo også med tilbud, så vær lige ops på det, om der er også tilbud på det her. Det er jeg ikke helt sikker på. Men hold lige øje selv ind på deres side. Og 67,5, det er jo ikke ret mange penge, når man tænker på, hvor mange stykker du får. Du får 24 stykker. Og det er altså rimelig mange penge. Eller rimelig mange stykker for pengene. Hvad skal jeg lige huske at sige mere? Jo, den der 15x15 koster 37 kroner. Så det er jo rigtig godt. Og det er jo vildt billigt, når man også tænker stykpris. Og det kan man jo også få derinde jo. Man kan få det hele. Og de er rigtig søde og rare. Så gå ind og se, hvad det de ellers har. Og rigtig god fornøjelse. Sådan der. Jeg skal lige have lukket den der. Nu kan jeg lige se, hvad farver der er. Der er med pastel, der er jordfarver, der er sorte nuancer, brune nuancer, gule, røde, lilla, grønne, blå og jord. Og det er jord, det er den, jeg har fået. Sådan. Så har vi været hele vejen rundt, tror jeg. Nå, til at starte med, så skal vi jo lige have skåret det her op. I når der får nogle folder her, på grund af, at jeg havde proppet sådan noget midlertidig tape inden under her. Fordi de skulle holdes fast, fordi jeg har proppet det der glas i assen på. Men det viser jeg lige om lidt. Nu starter vi lige med at skære dem her først. Jeg skal lige se her. Har jeg zoomet alt for meget ind, eller hvad? Jeg skal lige se, hvor vi er henne af på min skærm. Jeg tror, vi har zoomet for meget ind. Jeg prøver lige at se, om jeg ikke kan zoome lidt ud her. Sådan der. Jeg bruger nogle noder til baggrund her om lidt. Nå, størrelsen af det her, det er altid i tommer. Jeg er ikke så hurtig til at regne ud i centimeter. Så jeg har bare den der første gyldne regel, der hedder 3,5 tomme gange 2,5 tomme. Så hvis vi starter her med at sige 3,5 tomme. Sådan der. Jeg tror, I kan se med her nu. Så kører vi hele vejen ud her. Good. Jeg tænker så, at vi skal lave 6 styks i dag. Og hvorfor? Det er fordi, at vi skal lave noget bytte købmand os alle sammen her. Og fordi jeg er glad, og jeg har det godt, og det hele, så sender jeg et ATC-kort til alle jer, der deltager i bytte halløjet. Så ja. Så er det sagt. Og hvad var det? Vi tog 3,5. Så skal vi tage 2,5 her på den her side her. Sådan der. Jeg laver et opslag bagefter. Hvor jeg skriver, hvem der skal
skal sende til hinanden. Og så synes jeg, der skal være en regel om, at portoen må max være 20 kroner, for ellers løber det altså lige pludselig hurtigt op, ikke? Og det man gør, det er, at man sætter en lille hilsen. Og så sender man sit ATC-kort afsted. Og hvis man har lyst, så kan man måske proppe en lille dims ned i. Bare for hyggens skyld. Man skal lægge. Jeg plejer altid at lægge en del ned i. Noget, som jeg ved, at der godt kan bruges igen. Se, nu tog jeg kun 2,5 her. Nå. Det er bare fordi, jeg sidder her og snakker. Jeg har 4, jeg har 5 nu. Vi tager lige bare og skal den her boss. Sådan der. Og så har vi en pæn chat tilbage her, som kan bruges til, hvad man nu har lyst til. Jeg lige så, jeg kan plads til det herovre. Sådan. Så kan vi godt pakke den her væk. Den skal herovre stå, og kaffen er klar. Sådan der. Oh. Ah, skål i kaffe. Godt. Jeg finder lige noget nodeværk her, jeg lige kan lave det hele om på. Sådan der. Og så tager vi clear gesser og putter på vores papir her, for at vi kan forberede det på, at der skal til at ske en masse ting. Jeg tror lige, vi skal skal vi ikke proppe noget på også her? Nej, der er ikke frit valg. Vi skal lave det i steampunk. Og det er også derfor, jeg laver filmen her i dag, at vi laver dem i steampunk. Næste gang kan måske være, at temaet er blomster, eller hjerter, eller whatsoever. Men den her gang synes jeg, at det skal være steampunk. Jo. Godt se, jeg kan tage min lineal frem. Nå, pyt med det. Den lå ikke på sin plads. Så tager bare lige noget af det fra her. Sådan der. Lægger vi lige væk. Wait. Okay, så kommer jeg også den her væk. Sådan der. Og så skal jeg lige se, hvor meget vi kan se her. Jeg tror lige, vi klister det her på. Og så har jeg prøvet at købe det her Fabric Tag 3-1. Men den var ikke lukket ordentligt, så der er faldet en del ud. Det var lidt øve. Jeg tænker, jeg skal prøve dem for at se, om det er godt. Og det var pissehammerende dyrt, skal jeg lige hilse at sige. Så sætter vi den her. Ja, steampunk er helt vildt fedt, synes jeg. Også fordi du kan gå i så mange forskellige slags retninger. Man behøver ikke at have, det skal være det helt rå look, men alligevel, jo, der skal måske være lidt kæder indover, der skal være noget guld indover, eller hvad man nu ellers har lyst til. Så steampunk kan være ufattelig bred vifte, altså. Det kan også være de der sjove briller, som jeg engang lavede med hende dame fra et katalog. Det her. Det er simpelthen bare for at få noget baggrund på vores papir her. Jeg nøjes med altså de 6 stykker der. Sådan der. Sådan. Og sådan. Og det behøver ikke at være perfekt, alt det her. Sådan. Væk med det til
en anden god gang. Så limer vi lige dem her fast og ser, om jeg kan gøre det med den her. Eller om jeg er en klovn til det. Men det stinker, skal jeg lige så sige. Ej, for det lugter. Det bliver jeg ikke glad for, tror jeg ikke. Pry, hvor det lugter. Jeg skynder mig at lukke. Jeg lukker igen. Det lugter sådan her terpentin-agtigt. Sådan sprit, meget spritet. Så jeg tror bare, jeg prøver at lede efter min... hvad hedder den? Min rigtig lim. Den er blevet væk. Min lim er blevet væk. Nej. Nå. Så bruger jeg den anden. Nej, den ligger her. Der er bare ikke så meget tilbage af den. Nøj, hvor den lugter. Det er helt vildt. Er nogle af jer, der har prøvet at købe det der? Ja, der er både damptog, og altså det man også tænker, det er også metal nøgler for eksempel, eller tandhjul, eller hvad hedder det, kæder på den sags skyld også, hvis jeg ikke havde sagt det. Jeanette skriver, hun blev fin. Ja, hun var en pæn pige, da vi blev færdig med at lave briller på hende. Det tog godt nok også lang tid, vil jeg sige. Det er helt vildt. Sådan. Så hvis der nu er flere end 6 personer, der deltager i vores bytte købmand, så kan I godt se, så er jeg jo på røven. Så skal jeg til at have lavet nogle flere. Nu har jeg jo lovet, at I får en hver især af det her. Nå, lad os så se. Vi skal have noget gasso på nu. Og som sagt har jeg brugt eller taget den her, der hedder Clear Gasso. Og det har jeg simpelthen gjort for ikke at gøre det her flotte grønne papir hvidt. Det vil jeg være lidt ked af. Fordi det er rigtig, rigtig flot. Så vi prøver bare Clear Gasso ud over det hele. Jeg tror, jeg har været hele vejen rundt her. Sådan der. Der kunne man også sagtens have brugt alt muligt andet med at putte på. Men jeg kan rigtig godt lide at bruge gesso. Så ja. Jeg skal lige se, om der er nogen, der har skrevet. Det er der ikke. Men som sagt, de her papirer her, de er rimelig kraftige i det.
Så det er super fedt. De kan holde til en del. Og så er der linning på den ene side, og så er den sådan lidt glat. Ikke helt glat, men rimelig glat alligevel på den anden side. Og vi skal endelig huske at putte det på ud over det hele her, så vi ikke ødelægger papiret. Hov, så bliver lige sat fingrene i. Og så den sidste her. Så. Hov, kom lige tilbage. Så. Der, og vi finder lige en våd, så vi kan putte den med her. Sådan der. Må vi håbe, det bliver lige så flot, som jeg havde håbet. Nå, skal I se. Jeg har jo forberedt lidt. Jeg har jo som sagt lavet dem her. Og imens det der, det ligger tørre, så tænker jeg, at jeg måske lige kan lave en, så I kan se, hvordan jeg har lavet den. Nu skal jeg lige have pillet det her klister af her. Som sagt, det er sådan noget midlertidigt klister, jeg har puttet på. Jeg tager det lige af. Jeg skulle fjerne den fra mit bord. Det kom her over skraldespanden væk. Sådan her. Og så lige det sidste her. Nå. Men det jeg har gjort. Det er at jeg har taget. Den her. Og den her stammer fra Studio. Studio Light. Og den hedder Industria 3.0 i A6 størrelse. Og selve stampen hedder STAMPIN 316. Og der er alle mulige slags her, man kan få med ind her. Jeg bliver bare ret vild med den der. Den må jeg da kunne lave. Så det jeg har gjort, det er, at jeg har taget et stykke karton. Kan I se? Jeg kan godt lige på den ene side her. Hov. Sådan der. Vi har taget noget sort versafine. Eller versafine. Eller hvordan man nu har lyst til at udtrykke det. Den der. Og så lægger vi den ned her. Sådan der. Og en vosser lidt her mere. Sådan. Og den gemmer jeg så lige væk her. Jeg vil lige prøve den ind i etuiet her med det samme. Så er det gjort. Jeg lægger den bare lige ovenpå her.
Sådan der. Sådan. Og væk med den. Så har jeg så taget de her to gule her. Det er Tombow. De her, de er købt i pen og papir hos Rikke. Den ene hedder 090, og den anden hedder 025. Jeg har brugt en saks. Jeg har brugt en vandpensel. Vandpenslen, det er Novo. Og kommer her, små venner. Jeg har taget en sølv og en hvid, som man kan købe hos Mette. Hvad hedder det? Gør og løb legetøj. Og så har jeg sådan en sort en med os her. Men den her bruger jeg ikke lige nu. Hov. Det første, jeg har gjort. Da jeg tog først den, det var ikke den lys. Den helt lyse. Jeg skal lige have farvet det her sølv først. Nu må jeg lige ind i rækkefølgen her. Vi tager sølvet og lige farver her på de her kanter her. Og her. Og ned her. Og rundt her. Og så ned i de her strenge, der går her. Og så er det jo sådan noget metalagtigt noget hernede. Så det farvelægger bare lige der, hvor det er, der er lyst. Sådan her. Sådan der. Væk med den. Så jeg tager den hvide her. Lige kørt herinde i. Jeg kunne også godt vente tilbage efter, men så tager den bare noget af farven med. Sådan der. Så skal man lige lade det tørre en gang. Og så tager jeg den lyse her. Og farver over det hele. Bare ikke, altså jeg farver det ikke helt ud til kanterne, og jeg farver det ikke for tæt. Men bare sådan, så der er gul rundt omkring her. Jeg kan prøve lige at løfte op hurtigt. Sådan der. Ser det ud. Og så tager man så sin vandpensel. Og tværer det lidt ud. Hvis der ikke kommer noget vand ud, så prop det lige på din hånd her. Og det er akvarelpapir, skal jeg også lige hurtigt skynde mig at sige. Og så får jeg det bare ud over det hele. Bare ikke op i sølvet selvfølgelig. Og heller ikke op i det hvide. Sådan der. Så tager jeg den mørke. Og så kan man næsten se stregerne, hvor det er, at skyggerne skal ligge. Så vi tager her for eksempel, og så kører vi lidt op her. Har vi lidt for meget vand på her. Sådan der, det begynder at blive fnullet, kan jeg nemlig se. Jeg tager også lige op her. Sådan der. Og så tager jeg herover. Og den kører jeg så lidt ud af. Sådan der. Og så tager jeg bare den her med de der streger her. Sådan. Så er den ellers blevet farvelagt. Og så kan man bare klippe den ud. Der følger ikke nogen dej med eller noget som helst, så jeg har siddet og klippet dem alle sammen ud. Bagefter så har jeg taget det her Glossy Essence. Og til at starte med kørt ud
hele vejen rundt i kanten, nede, og så tog jeg den her først, og så rundt her, og så har jeg bare tværet det ind med det her. Og bare masser af det på. Hvis der begynder at komme nogle huller, så kan I tage en nål, lige varme den en gang, og prikke ned i, så skal den gerne forsvinde. Sådan. Og når jeg så havde gjort det, så havde jeg lagt den over på, skal I se her. Jeg har en ny til min, hvad hedder det? Ja, min skæremaskine. Så jeg prøver det der midlertidige tape på det her, skal I se her. Jeg kan lige se, jeg kan få det op. Den her, det er med sådan nogle små dots på. Og dem kører man bare ned bagpå, og så sætter man den fast der, og så sidder den bare fast. Så det er rigtig nice. Det var den. Så skal vi lige have gang i dem her, fordi nu er de her blevet tørre. Så skal vi lige have proppet noget gesso på. Nej. Modeling paste på. Hvis jeg skal åbne den. Sådan der. Vi mangler en. Og den ligger der. Vi sætter lige den der væk. Og jeg har lige fundet min stencils frem her. Fra 13 Arts. Og jeg tænker lidt, at vi skal måske bruge den her eller den her. Ja. Jeg tror, vi bruger den her. Bare i dag sådan. Sådan der. Og så lægger vi dem her væk. Sådan. Det lim, det er så irriterende. Det popper ud af dutten. Og jeg havde ellers lavet en ny flaske også, og den kan jeg heller ikke finde. Det går godt. Den har jeg nok også smidt ud. Heidi var over forbi her i går. Der er der sindssygt rød. Jeg har jo bare hivet ud i køkkenet. Jeg har bare taget alt muligt frem. Ja. Men ja, puha. Ja. Så jeg kom til at smide noget ud, som jeg ikke skulle have gjort. Men sådan er det. Og jeg kom først i tanke om det nu her i eftermiddag, så at hov, den havde jeg da smidt ud. Dyt, dyt, dyt. Jeg har da ikke taget en spartel, har jeg det? Nej, jeg har det ikke. Pia. Du er da også en bøvl. To sekunder. Jeg tager bare sådan en metalbørge her med træskaft. Sådan en her. Skal vi lige rykke noget af det her væk her. Sådan der. Kan vi lige lægge dem her herover? Nej, herover. Så skal jeg lægge dem herop, når de er færdige. Så vi tager lige en af gangen her. Og lægger på. Og det er den her modeling paste. Og I kan bruge hvad som helst, hvad I nu går vil bruge. Der er ikke noget, der er rigtigt, der er ikke noget, der er forkert. Det kommer an på, hvordan du har det med det, og bruger det. Nå, så skal vi lige have den her til at stå stille her. Sådan der. Jeg har aldrig brugt den her stencil her, så jeg er ret spændt på den. Åh, det blev flot.
Kommer der noget i kanterne, så kan man også bare lige fjerne det, hvis det er. Men den er flot. Det ser godt ud. Normalt ville jeg så også have lavet en med sort gesso. Men jeg synes bare, at den godt kunne tåle at få en grøn farve. Så ja. Sidder fast. Okay, den fik godt nok meget ud over det hele. Jeg prøvede ellers på at køre fra den ene side til den anden. Altså fra hjørne til hjørne. Men okay, ATC-kort, de er jo heller ikke så store, så... et andet sted her. Nej. Nå, skal jeg bare se, så tager jeg bare et tak. Jeg tager bare lige sådan en tak her. Vi kan lige skal bruge resten, der sidder her på, jo. Så får jeg også et fint tak. Og det er det, jeg har fået af Tina. Jeg er super glad for dem. Og hvis det er, man lige skal lave en eller anden test, eller andet, så tager man bare et tak. Jeg skulle sagt tak nemlig i de tak der. Nå, resten tager jeg lige af her. Jeg har nemlig ikke fået en bagge med vand ind, som jeg plejer. Ærgerlig. Så ikke bare tage at gemme den her også. Så vil lige ikke på den anden side også. Så. Undskyld, hvis jeg mumler lidt. Nej. Det kom under min iPad. Sådan der. Så lægger jeg lige den her væk. Og skifter mod servitut her. Sådan der. Så kan I bare se løjer. Vi skifter lige den her ud her. Jeg tror bare, vi tager den her. Vores matte halløj. Fordi så skal vi lige lave videre på noget pynt. Det her væk.
Nå. Lige så længe. Sådan der. Jeg håber, I kan se dem alle sammen. Det er sgu ikke særlig godt, det underlag der. Jeg skal lige prøve at se, om jeg kan zoome. Helle skriver, jeg behøver det ikke, jeg behøver det ikke, jeg behøver det ikke, jeg behøver det ikke. Eller jeg behøver ikke det stempelsæt, jeg behøver ikke det stempelsæt. Jeg skal lige se, om... Nej, vi kan ikke bruge det her underlag. Det tænker jeg sgu nok. Hvor de her tænder. Det har en eller anden grim virkning op i min skærm. Jeg finder lige hurtigt et andet underlag. 2 sekunder, de gange. Så kommer der bare noget nyt noget her. Det ved jeg, det kan man godt se på. Sådan. Den blev bare krynget i det, og det var slet ikke særlig pænt. Helle, du bliver nødt til at eje det stempelsæt. Også den her stencils, det kan du godt se. Du bliver nødt til at eje det. Nå, så imens det her det lige ligger tørre her. Så skal vi lige have lavet videre med vores pynt. Jeg er lidt træt i dag. Jeg kom i seng klokken 1:30, tror jeg nok det var. Så, og tidligere op igen, fordi jeg skulle ned og have taget blod en gang til. De har fået fjernet betændelsen i mine fødder. Men de kan ikke forstå, hvorfor... De bliver ved med at hæve op. Så nu har de prøvet at få nogle nye vanddrivende piller, så det er sådan et... jeg gider da bare snart ikke mere, ikke? Nå, skal vi se her. Jeg har taget et stempel. Den her. Jeg har ikke noget ellers til den. Jeg har købt den sådan her. Som sådan her. Hvis jeg vil gøre det sådan her, det er måske lidt nemmere at se så. Sådan der, siger jeg. Men jeg har købt en privat person, og hun kunne ikke fortælle, hvor de kom fra normalt. Så det var lidt øve. Så den har jeg brugt til rammen her. Og det har jeg bare klippet ud. Og jeg har lavet dem der selvfølgelig. Og så har jeg lavet noget også hernede i. Dem her, fordi jeg tænker, at vi skal have det siddende sådan her. Og så med den her henover. Normalt vil jeg jo putte rigtig mange lag inden under for at få noget dimension. Men i det, at det er ATC-kort, så må de ikke fylde ret meget. De skal gerne kunne komme ned i den her lille bitte en her, skal du se her. Sådan en lille holder her. Den er jo ekstremt lille. Og den må heller ikke være for høj, den må ikke være for bred, den må ikke være for tyk. Så det er sådan lidt. Ja. Så jeg har klippet dem her ud på forhånd. Og det her stempelsæt her, det er, folk vil sige Tim Holst. Men der er det også en kopi af Tim Holst. Og det er den der. Jeg kan lige finde den her. Den var der. Sådan der. Den skulle sidde der, ikke? Og så er der det der med luftballoner med, det kunne man godt lige have proppet på som baggrund rundt omkring. Og jeg glemte faktisk også lige at stemple rundt omkring, men jeg tænker, den springer vi over. Og så har vi den her syhaløj her. Jeg tænker, den kan vi jo godt bruge ude i siden eller op for oven eller et eller andet.
Og så har jeg en tekststempel her. Det er så her, så bytter vi lige hurtigt ud. Så vi får lagt det, vi skal bruge, frem. Og det andet væk. Sådan der. Og den der, den kommer også fra... Nej, den kommer herfra. Hvor er den? Der var den. Det er det her stempelsæt. Det blev du også nødt til at købe, Helle. Der er sådan en, noget tekst der. Der er en pen, der er pager. Man kunne også godt have brugt dem der. Og en hest, og også det der her. Det kunne man også godt bruge. Og den her, den hedder... Den hedder... Ja, det gør den da. I hvert fald. Jeg tror, den hedder Chiserability. Nej, det er et eller andet studie. Det er den, der hedder det. Jeg kan altså ikke finde noget navn. No. Jeg kan ikke engang huske, hvor jeg købte den. Nå. No. Jeg kan ikke huske det. Sorry. Sorry. Og så fandt jeg lige nogle vinger, som Tim Holst lige har lavet her. De er så fine. Så jeg tænker, enten skal det være dem her med lidt farve på, eller også skal det være de gule. Men jeg tror, det skal næsten være de gule, så det matcher her. Eller skal det? Nej, vi tager de mørke, tror jeg. Og dagen sådan noget, lavede jeg bare lige sådan en lille pose, jeg kunne bare lige have tingene ned i. Så de ikke blev væk. Sådan der. Må de ikke blive væk. Og så teksten her. Sådan. Så er det de to, der jeg skal bruge. Og så tænkte jeg også, at man kunne have brugt sådan nogle her, men det gider jeg ikke. Jeg synes, der kommer til at ske rigtig mange ting på det her kort her nu allerede. Det var også meningen, jeg ville have taget de her prikker i brug også. Men lad os se, hvad vi kommer frem til. Jeg vil også godt have noget metal på her. Jeg vil også godt have nogle sten på, men... Nu må vi kigge, hvor langt vi kommer. Men jeg har klippet dem her af. Og jeg tænker, at vi måske nok lige skal farve den inde i midten. Og der har jeg taget den her Sparkle. Eller Sparks. Det er fra Prima Marketing. Og den her, den hedder... 96-40-85. Og farven hedder... der. Mermaid Sparkle. Må vi se om... den er fin. Jeg tænker, vi skal bare lige have det lidt herinde. Så jeg tror måske, vi skal have en lille pensel. Og hvor gør jeg nu min pensel? Den der her. Bare en lille bitte pensel. Jeg kan lige have væk her. Helle skriver, det er så svært ikke at blive fristet. Ja, jeg kender godt, hvorfor tror du, jeg ikke ser så mange videoer mere? Jeg tør ikke. Jeg tør simpelthen ikke. Og skriver Helle igen, jeg bliver smidt af hver gang, at jeg laver en kommentar. Det lyder da underligt. Det er altså ikke mig, der smider dig af. Jeanette skriver, at jeg skulle også hente noget need to have papir i dag. Ups, der var jo lige de nye dejs for Lene. Skulle have en, men det blev til tre. Hold nu op. Er I med alle sammen stadigvæk, eller hvad? Nå, vi prøver at putte det her på.
Så vi skulle bare tage låget her. Fordi det er simpelthen så lidt, vi skal have på her. Og vi måske skulle have noget vand på den. Og det er også akvarelpapir, det her, som jeg har taget her. Det kunne man jo gøre sådan her. Jeg tager lige glasset over til den anden side her. Så et hår i den anden side. Og der er det jo også vigtigt, at I bruger en vaseline eller en archival ink, når det er i sværter, når det er, I så skal have, eller når I så maler med vand. Nå, det er godt, I er her. Og hej Heidi. Tak for i går. Det var skisme hyggeligt. Sådan der. Det er som jeg tager den nogenlunde farven der. Sådan nogenlunde. Den lægger vi lige væk her, så de kan nå at tørre. Det er, hvad vi skal prøve at prøve masser af vand på først. Men ikke alt det der hår der, det vil jeg ikke have. Hvor kommer det fra? Væk! Se, så er det meget nemmere. Næste. Det var meget, meget nemmere. Lige prøv vand på først. Og så lige lidt af det her maling her. Man kunne jo selvfølgelig også bare tage noget af de der... hvad hedder de? De hedder... Det der pulver der. Det er så irriterende, at man glemmer, hvad det er, tingene de hedder, selvom man har næsten lige siddet med det. Det er der Magic Shimmer-agtigt. Både Cosmic Shimmer og Novo. Og Linsugane, tror jeg nok, det hedder. Jeg er ikke sikker. Og Odysseo. Tror jeg også, der er noget, der hedder. Det er lige før, jeg kommer ud af billedet her. Det går ikke. Så må vi lige den her lidt højere. Sådan der. Vi mangler lige. Den må vi lige have med her. Der er nogle blikker at køre ræs, kan vi høre. Det er så irriterende. Skal du også høre dem over dig, Heidi? Så lægger vi lige dem her væk. Så har jeg også taget en sot. Sådan en her.
Jeg tænkte, vi skulle lige proppe lidt på de andre her. Så vi bygger lidt plads med dem. Nu kommer det her papir godt nok ud til nogle prøver nu. Og husk nu, alt det her papir, jeg har brugt indtil videre, det er akvarelpapir på nær det grønne her. Det er ikke akvarelpapir. Jeg skal da passe på, at jeg ikke kommer til at sidde nede på gulvet. Sådan der. Så gør vi det. Ui, så fik jeg lige sat fingrene i. Den var sgu ikke tør. Det skulle jeg. Jeg prøver lige at tørre min ATC-kort her først. Tørrer bare lige lidt. Jeg har teksten den rigtige vej. Og når det er i tørre, så pas endelig på med at have den for lang tid nede på samme sted, fordi lige så snart de begynder at boble, så bliver det altså grimt. Man kan godt gøre det, at det skal være med vilje, at man bobler det. Det gør jeg engang imellem. Men ikke... Jeg kan også lige så godt tørre lige det her. Vi prøver. Og vi tager det ene tår op og skræb. Skål! Jeg tænker, vi måske lige skulle prøve at proppe det her på. Men jeg tror, vi gør det som det andet med vand først. Og der tror jeg, at jeg tager min spray. Lige før vi skulle have min sprøjtekasse. Fordi jeg har ikke noget underlag ellers hernede under. Okay, de er tørre, tror jeg. Ja. Yes, de er tørre, så dem kan vi godt lige væk. Hvordan der? Sådan der. Jeg tager lige min sprøjtekasse. Så kom jeg op i almindelig højde igen. Jeg lægger lige dem her ned i. Og så glemmer jeg i dem. Jeg føler mig glemmer. Der. Alright, jeg skulle godt lige lægge ud af siden indtil man lige får fat i den her. Sådan der. Så vi starter med den ene her. Og putter spray på. Eller sprayer på med vand. Sådan der. Så tager vi en lidt større pensel. Vi tager den her. Døber den lige godt i vand her. Så tager vi den her med ned i. Må vi se, om det kan lade sig gøre. Så vi ikke får ødelagt hele kortet her. Nej, det ser godt ud. Er du imponeret over, at jeg ikke skal tisse, hvis jeg kører live? Det er fordi, jeg ikke tænker over det. Nej, det kan jeg godt fortælle. Det er fordi, jeg drikker faktisk ikke ret meget.
Jeg tager kun sådan nogle små tårer, hver gang, at jeg tager et tår af min kaffe. Prøv lige at se her nu. Jeg ved ikke lige, hvad der sker på min computer. Men det ser ud til, at vi stadig kører her på min telefon. Jeg prøver lige at lave en opdatering her. Har jeg flere sider åbne, eller hvad? Nej, det tror jeg ikke. Jeg ved ikke lige, hvad der sker lige nu. Nå. Den lukkede lige hele mit skærmbillede ned her. Jeg må lige se, om jeg kan fange Facebook igen. Kom så, lille ven. Ej, hvor det irriterende. Man kan i hvert fald se mig der. Jeg kan ikke snakke mere lige nu, hvis det er, fordi at den vil ingenting her på min computer. Jeg kan ingenting se. Nu prøver jeg lige at komme ind på Facebook. Og nu kommer jeg ind på Facebook. Nu må vi se, om jeg kan komme ind i filmen. Så tror jeg, vi er der. Må jeg lige sige hej hej igen. Og Jytte skriver, det ser godt ud. Tusind tak, Jytte. Se, nu kan jeg godt mærke, at jeg ikke har et hårdere baggrund. Fordi nu er den meget, meget, meget våd. Jeg prøver lige at tage noget af det sorte her. Og køre herinde. Okay, det blev meget. Det blev alt for meget. Sådan der. Jeg skynder mig lige at lægge den væk her. Det tørrer. Over der. Så tager vi den næste i rækken. Vi sprøjter lige med vand. Sådan der. Så tror jeg altså, at den lille pensel er helt udmærket egentlig. Og Heidi skriver, at jeg kan godt høre dig. Det var godt. Godt, I kan høre mig. Sådan der. Men jeg vil bare heller ikke have for meget af det sorte her. Også fordi jeg vil jo rigtig gerne have, at vi kan se det grønne. Så jeg tager det bare lige ud i kanterne, og så lige ind ved noderne bagefter. Bare her. Det er for meget. Man kan også lifte. Jeg vil sige, løfte en gang, altså, kan jeg vise det. Jeg tager med noget toiletpapir her. Sådan der. Og så er det bare ellers her. Men prøv at se en fed metallic farve, den har. Og jeg har da helt glemt at fortælle, hvad den hed.
Men den er super, super fed, synes jeg. Og den er meget, meget drøjt, kan I se. Sådan der. Så den næste. Der var en her. Kan vi lige se. Sådan der. Jeg kan også bare lige have vores vandglas herinde i. Så har vi det hele. Måske skulle vi tage det der her op i låget. I stedet for. Sådan der. Og Mette Landmus skriver, hejsa, jeg kommer lige på her efter den lille sover. Det ser spændende ud. Så fik du puttet den bedte. Det var godt. Og tak for ros. Jo, der var ikke noget på. Jeg synes faktisk, det er rigtig sjovt at beholde det grønne også. Sådan der, vi tager den næste. Den sidder næsten fast på min hånd, den der. Sprayer mig lige med vand. Sådan. Og når det er, man sidder og laver ATC-kort, så er det en rigtig god idé at lave flere af gangen. Også fordi man plejer at altid at have dem i serier. Det vil sige 1 ud af 4, eller 1 ud af 5, eller 1 ud af 6. Og i det her tilfælde af, der bliver det jo så 6 for mit vedkommende af. Det laver jeg i dag. Og hvis der er nogen, der er friske på at være med på en byttehandel, så laver jeg et opslag bagefter her. Nu ved jeg, der er. Sådan der. Så giver jeg alle dem, der deltager, en af dem her, jeg laver i dag. Så hvis der er mere end 6 personer, så kan I godt se, så skal jeg ud og lave lidt flere. Pas på, fordi nede i bunden har vi altså noget brunt liggende. Det gider vi ikke. Men hænder bliver helt sorte bagefter. Jeg synes bare, jeg måtte prøve noget andet end bare det, vi er vant til at gøre. Nu var det længe siden, jeg har leget med det her, så det er jo bare at komme i gang. Og næste gang skal vi lave noget art journal. Det glæder jeg mig også til. Bare lige for at komme lidt væk fra det der junk journal der. En. Den er der.
Sådan. Men man må da sige, at papiret er godt nok holdbart. Men jeg vil helt klart anbefale, at man propper noget mere forstærkning på bagpå, når man laver det her. Sådan der. Der var ikke meget grønt tilbage på den, kan jeg se. Nå. Jeg skal lige have puttet den her på min bøtte igen her. Jeg har taget den her af. Den har gjort det helt beskidt. Og ligesom jeg kan få noget af det her i. Mens det andet, det står lige og tørre. Ja, ligesom jeg kan få hænderne rene her. Jeg kan da lægge dem op, så I kan se. Indtil videre. Jeg har fået ikke den der for langt op. Sådan der. Og så skal jeg lige prøve at tørre mine fingre. Og se hvor fine de er. Helle skriver, lige nu er der 7 på. Ej, hvor dejligt. Velkommen til alle jer, som jeg ikke har sagt velkommen til. Var det hyggeligt? Jeg tror lige, at mine fingre de skal i blød bagefter. Jeg håber også, at hende den anden Helle, hun kommer på, så hun kan se, at hun faktisk har vundet en præmie. Når man ud af jer, der for eksempel deltager her i det her, så trækker jeg også et lod imellem jer. Når vi har fået dem alle sammen ud. Så jeg regner stærkt med, at det får vi gjort i midten af næste måned. Men lad os lige aftale nærmere med det. Og der har jeg også en lækker præmie. Jeg vil gerne vise. Jeg har sådan noget, der hedder Silk Clay. Og så har jeg også en fin en her til vinderen. Det er ikke det helt vilde, det er en lille gave. Vi skal lige have en tørkaften her. Den må vi sgu ikke glemme. Sådan. Skal vi lige prøve at se, om vi kan tørre lidt? Mette skriver, at de er super smukke. Eller flotte. Det med tusind tak. Det har bare en forkert lys oppe i filmen. Det er en lidt anderledes lys. Der er heller ikke noget tændt lys over til højre. Nå.
Jeg håber, I kan se det alligevel. Og jeg har da glemt at tage noget frem. Det kunne jeg lige se. Hvad er det, jeg vil køre ned her? Nå. To sekunder, så er der. Sådan der. Jeg har da glemt at tage kæden frem. Dem skal vi også bruge jo. Så kan I bare se, skal vi jo snart til at samle her. Jeg vil se, er det her tørt? Det er det. Lad os prøve, og se om vi kan samle et kort. Nu har vi jo alle de her forskellige ting her, som vi har lavet. Jeg starter med at tage det her metalbørge her. Sådan der. Jeg tror, jeg starter med at bare vikle det rundt om et par fingre her. Så kan vi altid rette dem til. Sådan der. Og en tang, en tang, en tang. Det var ikke en tang. Det var en tang. Sådan der. Det strammer godt nok om blodomløbet, det her. Nu gjorde det lidt stramt. Det her havde vi også brugt på et... Eller, jeg havde brugt på et tag for meget, meget længe siden. Det var helt tilbage til, da jeg lavede Art Journal første gang. Der havde jeg lagt det ind i en af mine bøger. Så der har jeg det også på. Sådan her. Jeg prøver altså det der igen. Jeg skal vende mig til det. Nu har jeg jo købt det. For 1 milliard. Jeg siger ikke, hvor meget jeg har givet, fordi så vil I ryste på hovedet. Men jeg kan takke Lenny, for at jeg har fået sådan en her fed lim. Så det var dejligt. Lenny var også sød her for et par uger siden og donere lidt. Eller meget var det faktisk i mine øjne. Hun donerede nogle penge. Skal vi lige den her også her. Der kan den sidde. Så har vi lige den her på. Og husk, det må endelig ikke blive for højt. Og heller ikke for meget ud i siderne. Så nu kan jeg godt se, at jeg skal lige have... Jeg skal lige have ændret den her lidt. Så vi skal skubbe den her ind af. Og op. Op. Sådan der. Nu har vi den ud i den ene side der. Kan vi se her. Kan vi lige have klippet den her op. Så kan vi se. Så har vi en vinge på hver sin side af. Og den her, der klister vi lige på bagpå. Kan se her. Så vi sætter den der.
Det er for, at man dog nok kan se vingerne, hva'? Ja, det er meget fint der. Okay, det er så meget godt med det her lim her, det er, at man kan altså godt lige nå at rykke på det. Det kunne jeg jo ikke på mit bogbinderlim jo. Det er jo lidt fedt. Sådan der. Så kan vi godt klistre den fast på. Den laver bare sådan nogle snore. Og så skal vi ikke have tekst på her, og vi skal også have den der dims på. Jeg har ikke fundet tekst endnu. Så. Så er de lidt kæde på. Tænker, vi skal have hen over her. Så hvis vi lige propper en klatlin der. Sådan der. Det bliver måske for meget på. Det er meget pænt sådan her. Sådan der. Og så klipper vi det af. Ta-tam. Så. Er den første færdig. Og så kan man jo lave lidt om på dem jo. Bare sådan, så de ikke bliver helt færdige. Eller så de ikke kommer til at ligne hinanden. Og så bare lige en tekst på hernede på neden. Men det kan vi tage til sidst. Nu skynder jeg mig lige at lave dem her færdige. Det vil sige, at vi tager dem her først. Og putter en vinge på jer. Så det kan nå at tørre. Det er så helt sikkert her. Sådan der. Den ene. Så. Det er det sådan helt samlebåndagtigt. Jeg skal lige have fundet noget papir. Det er irriterende, at den løber ud der. Det kan du godt lade være med. Det er irriterende. Jeg ved, om det er, fordi jeg ikke er hurtigt nok til at bruge dem. Så nu skal I huske, når det er, I laver jeres ATC-kort, så skal det have
Eller det skal være en steampunk. Gud, ja, vi har da glemt også at proppe en nøgle på. Vi er slet ikke færdige nu. Piger. Jeg har taget så mange ting frem her. Og noget sand og alt muligt. Sådan der. Vi skal også have proppet nogle sten på, kan jeg sige. Det har jeg heller ikke fået det på. Leve det bier. Undskyld, hvis jeg kommer uden for skærmen. Det er ikke med vilje. Hvor er de her tænder? Hvor er det der ud over det hele? Altså, jeg må ærligt rømme også sige, at jeg er nok mest til min bogbinder lige. Men nu må vi se, når det er, jeg laver junk journal. Om det bliver bedre. Sådan der. Upsi. Nej. Hold lige op med det. Så kan du bare lige ud over det hele her. Den her var jeg overskud. Så er det en lille kuvert her. Sådan der, noget med dig. Så er det noget mere papir. De har tørt af. Helle skriver super lækkert. Jamen tak. Se, så pirrede fast på min finger. Jeg havde klister på. Altså, det der lim, det er jeg ikke gode venner med. Det er 100%. Ej, vi bliver nødt til lige at bruge det til det her metalræs der. Det kan vi give dem her på tørre. Sådan der. Og sådan der. Og så skal vi lige have noget metal på. Det jeg sidder der lige og laver, det er de her metalbørger her. Det er så irriterende, at den ryger ud hele tiden. Så det ryger ud af... ud af fason. Watchy. Hvad vi skulle have taget nogle andre slags vinger, så man bedre kunne se dem, i stedet for det der. Måske nogen med vellum. Det ville have også været flot. Så. Jeg vil lige godt tage den her væk, ja. Sådan der. Hov, undskyld. Jamen limen har jeg købt på den der Amazon. Til 1 milliard. Jeg skulle se, om det virkelig er så godt, som de siger. Altså jo, det limer
godt, og det sidder der fast, vil jeg da sige, men jeg ved ikke, om det er bedre end, ja, end så meget andet lige. Nu har jeg bare set så mange film, amerikanere og englænder og sådan noget der. Og så tænker jeg, så må jeg også lige prøve det. Jeg sætter den her lidt højere op. Sådan der. Kan jeg prøve sådan en her på. Der kom lige en flok motorcykler, kan I nok høre. Vi tager den næste her. Hej Hanne, og velkommen til. Ja, gæster skal man også passe og pleje. Det skal man huske. Og det er altid dejligt med gæster. Så vi sætter den her lidt mere lige på. Kan vi have den lidt højere op her. Der kan vi slet ikke se det. Kom lige frem, kære venner. Hallo. Sådan der. Så den her mere lige på os. Sådan der. Næste levende billede. Så den her. Kan vi se, jeg tror, vi prøver det ned i den her side her. Der. Den her. Vi er ned igen. Det kan vi nå i hjørnet. Det gør ikke noget, man ikke laver dem helt, helt ens alle sammen. Det gør ikke spor. Og vi skal lige også have den her på. Ingen har jeg godt nok fået lagt. Langt ude, sådan der. Og der er lige to mere her. Sådan der. Hanne skriver, ha, især når det er mine børnebørn. Jeg får bøger. Det skal der være tid til. Jeg tror, jeg prøver dem på herovre. Jo. Det er op den her gang. Sådan der. Så jeg håber, vi kan proppe dem i en af de der lommer der. Kan være, jeg skulle måske have lavet dem lidt mindre. Ude i siderne, når nu der er, man laver dem lidt høje.
Jo, går helt ud af skærmen her. Undskyld for det. Sådan her. Sådan der. Og den sidste her. Så jeg sætter hernede. Kan jeg lige dutter med herop. Og Helle skriver, jeg sidder med et glas rosévin og får fodmassage, mens jeg ser på. Åh, hvor luksus, Helle. Det er længere noget, vi skal have det der. Halløj op i toppen, jo. Sådan der. Så sætter vi lige det her på. Det kan godt være, at vi lige skulle have lavet lige sådan en sort kant egentlig her. Så er vi kan stadig nå det. Ej, jeg kan jo godt lide det. Bare sådan. Vi skal også have sværtet selve i ja. Pæren. Nej, det er ikke min pære, der skal sværtes. Jeg tror, den er blevet sværtet med det der lim der. Pui, jeg er blevet vinderskæv næsten. Sådan der, det blev lidt bedre, når det er, det ikke er så hvidt. Sådan der, så putter vi lige dem her på. Jeg har bare det der lim over alt. Det er virkelig ikke godt. Sådan der. Kan vi se, hvor langt vi kan have dem her omkring. Højere op, kan jeg se. Jeg vil snart håbe, at det snart bliver efterår, så der ikke er så mange motorcykler. Sådan der. Sådan. Og så tænker jeg, at vi skal have... Åh, jeg skal lige væk. Jeg lige har min sat væk. Nej, Tykke, du skal ikke lege med min kæde. Nej, det er min kat, der hedder Tykke. Det er ikke min mand, han er ikke hjemme.
Så lægger vi lige noget, noget lim herop. Det var da utroligt at holde sig op med at drille her. Sådan her. Uachi. Kan vi ned her. Her. Ikke den der. Lucy og Sofus. Det kan I godt droppe det der. I skal lade min kat være. De jagter ham lige så snart de ser deres snit til det. Den her på os her. Sådan der. Vender vi den lige om, sådan så vi ikke får det hele lige med først. Sofus, jeg fik et chok. Hold op. Og Hanne skriver... troede, det var maven, der knurrede. Ah, ikke min mave. Den plejer aldrig at knurre sådan rigtigt. Godt nok sjældent. Sofus, gå væk derfra. Gå væk. Det var godt. Prøv ind der. Og Jytte skriver... Nej, da efteråret skal altså vente nogle måneder endnu. Værmæssigt ja, men ikke med motorcykler. Jeg er virkelig ved at være træt af motorcykler. De gasser op her for et godt ord hele tiden. Det er virkelig belastende. Selvom natten, og jeg har altså soveværelsesvinduet lige ud til vejen. Det er bare så irriterende. Men der er jo ikke noget at gøre ved det. Der skal være plads til alle mennesker. Vi skal bare være glade for, at vi overhovedet får lov til at stoppe om morgenen. Lucy og Sofus, lad så den kat være. Nej, lad ham være. Lucy, lad ham nu være. Det må jeg undskylde. De har også bare været stille hele dagen. Og jeg har ellers prøvet på at holde dem i gang og lege med dem og alt muligt. Men nej, det gad de ikke. Så sidder man og filmer, så skal de selvfølgelig lege, det er klart. Sådan der. Træk ned i den anden ende. Bare for at lave lidt anderledes. Og husk nu, hvis der er nogen, der sidder derude, der rigtig gerne vil lave noget scrap-hygge, så den sidste søndag i måneden, der holder jeg noget scrap-hygge. Altså den sidste søndag i den her måned. Det er ikke i hver måned. Og så bager jeg lidt boller og en lille kage måske. Og så kan vi ellers bare sidde og hygge. På formiddag og så op til aften, hvad vi nu får lyst til. Jeg har lavet et opslag inde i gruppen med det. Så vi skal lige have noget lim på her. Sådan der. Sådan der. Så. Sådan der. Lad os se. Så skulle vi lige have en nøgle på. Nej, jeg skal lige hurtigt lave sådan en smukke her. Se. Så får I ikke lov til at se med der. Det er simpelthen en æske til vores ATC-kort, vi skal have lavet. Det er her, vi har en. Jeg har fået sådan nogle sjove... Eller hvad hedder de, nøgler her af Helle.
super flotte mange af dem. Okay, den var lige stor nok, den her. Der er også nogle små nogle jo. Nå, der kommer der en knald. Nå, okay. Jeg flere de helt små der. Ej, den var lidt sjov, den her. Se den her. Den tror jeg, vi skal have på den ene. Og så skal vi have den her på en anden. Så tror jeg, vi tager den her sjove en her. Så tager vi den her flotte en her. Den her. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Vi skal lige have en mere. En sjov en eller et eller andet. Har vi den? Nej, den har vi ikke. Så tager vi den. Den der. Åh. Oh. Op. Den er mega en tid tør. Og det næste. Og så prøver vi jo selvfølgelig det her bagdæms på her. Vi skal have på her. Kan I se. Og den kan I også printe ud. Jeg har lagt den ind i filer. Jeg har lavet den på dansk. Det skulle godt nok have stået kunstnerbyttekort. DTC-kort. Så navn, et tema, dato. Og hvilken nummer det er at være. Det prøver vi så på bagpå her. Så det bliver fint nok. Og husk nu, temaet skal være HCK. Nej. Steampunk. Sku da. Åh oh, ja. Nå. Kan vi lægge den her? Den så meget flot ud. Det er de faktisk rigtigt. Eller det er de faktisk alle sammen. Åh, oh, der skulle have været noget tekst der. Nå, ærgerligt. Nu sidder den der. Der er ikke noget forskel på siderne her, nej. Jeg klister lige det bare på. Sådan. Tag den her. Han skriver, at det er specielt lim. Ja, det er noget af det der tacky glue. Nej, ikke tacky. Det hedder ja. Fabric tack. Det er det, som amerikanerne de bruger. Det er bare den, der hedder 3-1. Det er det samme. Fuldstændig det samme. De har bare lagt dem i en anden limholder. Eller hvad det hedder. Til at sidde fast her. Jeg skulle bare prøve den og se, om den var lige så god som min bogbinderlim. Altså, jeg har endnu ikke fundet noget, der kan slå min bogbinderlim. Det synes jeg ikke. Vi skal vende den til den anden vej den her gang. Læg den her. Er jeg hoppet af, eller hvad? Jeg kan slet ikke se noget igen. Inde på Facebook, hvor det er irriterende. Det er godt droppe. Jeg vil gerne lige være færdig med det her. Jeg sidder bare og knolde her af det der.
Hjemme der. Og han skriver, tak, jeg har noteret det ned. Men jeg vil ikke anbefale den her, Hanne. Jeg vil nok anbefale Bogbinderlimen stadigvæk. Jeg må alene indrømme at sige, at jeg er sgu ikke særlig fan af det her. Og så skal jeg bare til at lære at bruge min limpistol. Fordi det er jo nok det bedste til sådan noget her mixmedia. Og så bliver noget rettet op her. Sådan der. Så har vi en nøgle på dem alle sammen. Det er ligesom, vi kan få et tandhjul på også, inden vi slutter her. Og nogle ord skal vi også lige have på. Så har vi ikke lige... Der er nogle små tandhjul. Den er godt nok meget guldagtig, den her. Det er ikke fordi, jeg har så mange. Det er mere sådan nogle ur. Så er sådan nogle dutter på. Og jeg har nogle her, der er sådan lidt matte i det her. Nogle små nogle også. Ikke den store. Og en her. 2, 4, 6. Ja, lige den der, tager den der i stedet for. Sådan der. Putter vi også lige dem på. Sådan der. Jeg skal se, om jeg ikke kan lukke den igen. Det kan jeg nok ikke. Der sætter vi ind bare der. Mette skriver, at det kan være, at jeg hellere skal prøve bogbinderlim, når du nu også er så glad for den. Du kan prøve det, når du kommer her hjem med det. Det må du meget gerne. Så laver jeg lige sådan en flaske, jeg sætter på bordet, som kan afprøves. Til fri afbenyttelse. Og hvis du så kan lide det, så kan du købe en flaske med hjem, så. Det kan vi godt gøre. Og Jøs skriver, du er på. Super, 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 super. Jytte, det var i øvrigt ret pudsigt, at du lige kom i gang med den der boho. Stilen, fordi jeg har siddet og set på nogle amerikanere, fordi det er jo helt oppe, vildt at vende lige i øjeblikket med boho. Og jeg tænkte bare, åh, det skal jeg prøve. Så jeg har været ude og købe mig noget nederdel og noget bluseværk og sådan. Total afslappet stil. Men det er så flot. Det er super, super flot. Det skal jeg have på her på... på lørdag, når mine forældre kommer. Lucy og Sofus, nu stopper I. Og så hende den ene, som jeg følger inde på YouTube. Der hedder Gail, eller andet nummer A. Jeg kan aldrig udtale hendes navn. Hun har lige lavet en junk journal med det. Og først tænkte jeg sådan, ah, come on, kom ind i kampen. Men jo mere hun fik lavet, jo mere fedt, synes jeg bare, det var. Hov, jeg skal herned. Så jeg ikke har en eller anden. Dem skal vi lige kunne bruge. 2 sekunder. Hov, så jeg smider det hele på gulvet her. Det skulle jeg jo ikke gøre. Jeg skal lige have den her op her, som jeg har dutter i. Jeg skal ligesom ikke kan finde en, der er... Næh, ved I hvad? Jeg har da taget den her frem, så den bruger vi da bare. Det er en Novo. Det er Stone Drops. Jeg tror lige, jeg lukker den her til her. Den behøver jeg så ikke mere nu.
Oh. Sådan der. Så kan vi lige lave nogle drops rundt omkring her. Vi prøver lige tekst på først. Og først en tår kaffen. Det er ikke meget kaffe, jeg har fået drukket i dag. Men jeg har til gengæld også haft travlt. Og lad os se, jeg har dem her. Fra 7 Dot Studio. Og lad os se. Paint water. Do not drink. Ja. Mæl med vandet, men drik det ikke. Pop, pop, pop. Det er jo svært, når man skal finde på et eller andet her. Jeg prøver lige den næste. Jytte skriver, boho er så fedt. Er vild med det. Og Mette skriver, tak. Og Hanne skriver, Jytte skriver, fedt. Junk journal med boho. Ja. Hanne, boho, det er bohemi. Det er noget fra, ja, fra 60'erne, som også hører tilbage til i 20'erne, hvor det var, at man var, hvad hedder det, påklædt, meget afslappet. Noget eller en hippie og en vagabund, faktisk. Sådan, dem kan man godt mixe lidt sammen. Det er vildt fedt. Man er totalt afslappet, men man er alligevel flot at se på. Det er boho. Eller på hæmen. Jeg synes slet ikke, jeg kan finde nogen. Der er en her. From me to you. Delivery service. Det var sgu da meget god. Den kom derovre lige. Ej, det var lige stor nok. Øv. En snævmel. Den kom derovre lækre. Og open your heart. Øj, der er mange gode på den her. Er den også for stor så? Nej. Lad os se her. Love letters. I kan da godt få et kærestebrev af mig. time go by. From the disc. Break the page. Der. Og så mangler vi en enkel. Det skal være en, der ikke er så lang. Mero art. Ja. Den var da ikke så lang. Super. Så lægger vi den her væk. Sådan der. Det er nemlig rigtigt, Hanne. Der er mange kunstnere, der kalder sig det. Min slags.
Sådan der. Kan vi klistre på der. Bare se det grønne gør igen. Sådan rundt omkring, kan I se det? Det ser jo skide godt ud. Der er ingen, der siger, at det skal være totalt sort. Eller være totalt guld. For at være steampunk. Steampunk er jo alverdens ting, jeg siger jo. Og det er så for Victorians tid af. Der klædte de så godt nok i nogle flotte kjoler, er du så færdig. Så. Så må vi jo se, hvor mange af jer, der deltager i det her. Og jeg sætter en konkurrence op, som vinder de der præmier, der er vist tidligt. Eller tidligere. Sådan der. Så tror jeg lige, jeg tager min... Vi skal lige prøve noget her. Hvor har jeg gjort? Nu gør der den. Der, jeg har rykket rundt på den her hele tiden, nu kunne jeg ikke finde den. Skal lige se. Der er nemlig nogen, der siger, at man kan... Brug den her til at... Det kan man ikke. Nå, jeg kan bare tage en kante rundt om her. Nej, det kan jeg ikke. Det skal jeg med blyant. Så jeg kan lave kante her. Og husk nu, at dem der deltager, de sender mig også lige en privat besked med jeres adresse. Fordi så sender jeg lige sådan en her afsted til jer. Og det er jer alle sammen, der deltager. Jeg sender et ATC-kort til. Og ellers så kan I... Eller ellers laver jeg også et opslag, hvor det er, at I kan se, hvem I selv skal sende til. Og så sætter jeg en frist på og sådan. Men det første, I skal gøre, det er selvfølgelig lige at skrive en privat besked til mig om, at I vil gerne deltage. Og så med adresse. Så. Og vil I høre noget sjovt? De blev lige sådan, som jeg en gammel har haft dem i dag. Det er så fedt. Og så er det nogle af de her klatter her på. Sådan. Det mærkes som om, at den kæde sad løst. Det skal vi lige have tjekket hurtigt. Sidder fast. Super. Nå, men så kom de til at se sådan her ud. Vi er simpelthen kommet til vejs ende.
Og de er næsten ens alle sammen. Så man kan ikke spørge, om man kan få en bestemt. Man får bare en tilfældig. Sådan der. Og sådan der. Ta-da! Og nu skriver jeg lige noget her, som jeg ikke lige kan følge med i her. Jytte skriver, hvor er de fede. Mette skriver, de er skide flotte. Helle skriver, men godt, vi ikke skal have korset på, som dengang. Ej, jeg synes ellers, det er fedt at have korset på. Og Mette skriver, så hellere på hjemme. Ja. Det er noget fedt. Jeg skal nok tage et billede, så I kan se mit boheme dress her i weekenden. Men tusind tak, fordi I var med alle sammen. Det har været super, super hyggeligt i aften. I er så hyggelige som alle andre dage, når vi er sammen. Og jeg lægger det her op som eller på YouTube. Ikke lige med det her, men jeg laver en ny film, hvor jeg både snakker dansk og engelsk. Og det vil jeg gøre med ret mange film efterhånden. Eller, ja. På grund af, at jeg har fået mange engelske følgere. Og de vil jo også gerne have, at jeg også laver nogen på engelsk til dem. Så sagde jeg så blander jeg det. Så det både er engelsk og dansk. Så derfor er det, at nogle af mine film, der er engelsk tale også på. Men der er også dansk tale på, så bare rolig. I kommer ikke til at gå glip af noget i hvert fald. Det lover jeg. Så, husk nu, vil du være med i konkurrencen her, eller bare være med til at hygge nykke, så send mig lige en privat besked med din adresse, så sender jeg sådan en afsted til jer, og så laver jeg et opslag med, hvornår man skal være færdig, og hvornår den skal være afsendt. Og det er altså vigtigt, at vi får det overholdt den her gang. Der var nogen, der var lidt kede, fordi der var lidt forsinkelser på. Men det kan man jo ikke helt gøre. Livet kommer jo altså først. Og det skal man jo også lige huske at tage med i sine overvejelser her. Men så skriver man selvfølgelig lige til personen, at man bliver lidt forsinket. Og så er det alt godt. Og kan man ikke selv lige at skrive det, så skriver man det til mig, så skal jeg nok skrive det. Ingen problemer der. Nemlig. Men kan I have en rigtig dejlig aften. Og så ses vi derude. Jeanette skriver godnat. Og Heidi skriver, de er flotte. Og jeg glæder mig til at se dem i morgen. Yes, hvad tid kommer du over, Heidi? Og Mette skriver, tak for i dag. Jytte skriver, tak for i aften. Jeg skal lige se. Og det kan du også bare skrive privat besked, Heidi, hvis der er været tid, du kommer over. Men så godt, når I alle sammen kommer dertil. Og vi ses. Hej, hej.